har lige haft en kyssekæde her, som forhåbentlig kommer i Guinness Book of Records, fordi det er en verdensrekord, at vi faktisk har flere end 350 mennesker. Eller 351 er faktisk verdensrekorden. Og de har kysset hinanden hele vejen ned ad Strøget her i København. Jeg kommer fra AIDS-fondet, og det er mine helt fantastiske kollegaer, der har arrangeret det her for at kysse fordommene væk i forhold til HIV og AIDS. Så det lykkedes her i dag, og det er vi virkelig stolte over.